ikke. Altså fem, var det fem, du sagde internationalt? Jeg skal skynde mig at sige, at vi har jo ikke tallene fra Danmark fra de senere år. Jeg tror og håber på, at jeg og mine kolleger i Danmark er klogere end vores udenlandske kolleger. Tallene, jeg refererer til med de 2%, det er auktionsmarkedet. Hvis vi ser på det amerikanske, altså de toneangivende amerikanske museer, der er det 11% af det, der bliver købt ind i dag, der er kvindelige kunstnere. Det er stadigvæk 89% mænd, og der kan jeg sige med min faglighed, det repræsenterer ikke kunsten, som den ser ud i dag. Vi kan komme med de der procenter og tal fra nu af og til. Det er det, der hedder fakta, ja. Ja, ja. Men skal man så for at ændre på fakta indføre noget kunstigt? Der er mit svar nej.